alle sammen. I dag der spiller vi Minecraft. Og jeg har min storebror med. Yay! Woo! Okay. Yeah. Skal vi smutte hernede, Malte? Oh my god. Malte, kom her, Malte. Har du vand? Eller har du... Malte, det her skal du lige holde for mig. Dør tror du? jeg ikke. Skal du dø? Nej, hvis noget dør. Ja. Jeg har ikke noget... Og jeg har ikke noget andet vigtigt på mig. Men du er meget god på broen. Ja. Jeg har min enchanted bue. Kan du se, jeg holder en enchanted det er faktisk min. Er det min? Det er også en. Mm. Nej, det er jo den, der døde med. Så Og jeg havde også... det skete sådan, jeg døde hen i netter. Det var fordi, det var sådan, jeg skulle grave ned, og så var der et hul. What, du har et godt sværd. Eller er det mit? Det er mit. Magnus, der er en af dem, der har fire, og den skubber væk, og den anden, den har fire, så har den Sharpness 2. Så ja, den er Sharpness 2, og den her, den har. Det er min, det der. Det er min. Okay, så har jeg bare Sharpness 2. Må jeg se? Må jeg få det? Ja. Jeg skal nok smide den, når den er nede på det her. Ja. Sådan lidt du der. Jeg står her lige og chiller lidt. Og Malte, er det ikke første gang, du optager det? Ja, det tror jeg. Det var første gang, jeg optager en single player. Kom lige herned. Jeg har brug for min hak. Giv mig min hak. Og mit sværd, tak. Mit nye sværd. Så, det ligger. Godt, jeg går. Så er vi. Okay. Det kunne godt være fedt, hvis vi lige kunne finde et fortis. Nej. Har du fundet noget? Jeg stiller fakler, sådan, så vi kan finde vej. Jeg har fundet glowstone. Kan du hugge det? Ja. Så vil jeg bare hugge det. Der er noget, der hænger op i loftet, så er der noget, der også hænger op i loftet, men det er bare på sådan en agtig stolpe, som jeg lige kan gå op og tage. Ja. Og hvis I gerne vil se noget mere af det her, så må I meget gerne smide et like. I kan også skrive noget i kommentarerne, om I gerne vil se noget, som jeg vil spille. I må selv bestemme, som måske Roblox eller Terrarie eller sådan noget. Okay? Så, men Kunne du huske, at vi var rigtig gode til terrarie? ja. Det var da ærgerligt, at vi skulle slette det. Jeg synes, det begynder at blive lidt kedeligt. Ja, Det er faktisk. også gode ting. Og jeg har ikke mere mad. Jeg går tilbage. Ja. Rip. Grib ham. Det skulle fandme varmt. Hvor fuck er vores trappe nu? Hvor fuck har jeg så trapperne? Skal jeg hjælpe dig? Det er jeg på nu. Kom derover mod mig. Jeg har fundet vej. Ja, for mig. Jeg har ikke så mange liv. Det er heller ikke rimelig. Okay, Magnus, du skal prøve at komme så tæt på, du kan, hvis du dør. Okay, du er ikke død. Smart dog can be seen is another. Okay. Malle,
Den er virkelig nok for mange likes, når du bare kommer og dør lige foran mit næse. Okay. Altså, hvis I godt kunne lide det, så må I meget gerne skrive i kommentarerne, om han kan gøre det igen. Okay. Altså, I kan også godt spørge, om jeg skal prøve sådan noget i ark. Ja. Jeg har en god idé med det. Så skal jeg bare flyve rundt og tabe dig rundt omkring og prøve at dræbe dig en muligt. Sådan så dør. Og jeg skal også prøve at gøre sådan, at jeg slår en ting. Amen. Lad være nu ved at dø! Nu dør jeg. Jeg døde ikke! Det er heldigt! Okay. Det er første gang, jeg ikke dør af ild. Nu er det første gang, jeg ikke dør af ild. Shit, jeg dør lige om lidt af sult. Har vi ikke? Jo, jeg har sådan en der. Jeg kan noget af den farlige sti, Magnus. Nej, jeg er også hype på det. Jeg troede, jeg døde, Magnus. Jeg har kun så lidt HP. Så lidt HP. What? Må jeg også prøve at se, hvordan jeg ser ud? Jeg er jo sådan en blå. Du kan se det både mærkeligt både med dig og Kimi. Jeg synes, vi skulle holde kontakt til, hvad vi kunne blive. Selv de veniger, de er for vilde. Ja, det er shit. Okay, skal vi lige lade, når jeg ved med alt det? Yes. Vi har en jeg ved nu. Jeg skal lige nå på mit sværd. Så får jeg Sharpness et eller andet. Og når denne video den kommer ud, så tror jeg faktisk, når vi laver den, så er det faktisk i aften. Er det ikke rigtigt? Det er hver dag. Okay, ja. Og jeg har et projekt, vi skal lave. Har du? Shit, den så vi. Jeg skal nok dræbe den. Nej, det er mig. Jeg gør det nu med det. Jeg tror ikke, vi skal snart have mad. Det er i morgen. Ja, det prøver at kigge, hvor lang tid det var. 7 minutter. Hvad? 7 minutter, og faktisk så burde det være 8. Der kun. Nu er det 8. Ja, man. Shit. Og så fandt jeg lige nu, at jeg har diamonds. Det var mega heldigt. Så fandt jeg lige 8. Jeg synes, altså, det er ret okay. Vi har fundet 3 gange diamonds i det. Magnus, er du klar til det sidste klipning, sådan, hvor du også kan få dig en seng? Klip! Magnus, tager du i den her ting her? Du har meget gerne til nu. Du må også. Magnus, læg en af æblerne i. En af dem. Okay. Spise bare lige 2. Tak. Magnus, hvordan skal jeg komme og stille sengen? Malte, prøv at se, så får vi stigte bøffer. Lækkert. En ko. Giv mig kobasse. Jeg har fået en hest. Og lige her, der har vi spillet med sådan et mod, hvor skeletter, de sprang det til rammedagen. Og det var rigtig farligt, men der skulle man kun slå på dem, før de gik efter en. Og det samme gælder med alle. Jeg er på et bjerg.
Jeg kan finde ud af at komme op på træerne. Ja. Ej, Magnus. Prøv lige at se. Mm. What? Der var du. Hvad er det fedt? Det er nervepirrende det der. Jeg har 11 levels. Det er godt nok varmt. Ja. Jeg var lige ved at dø der, Magnus. Det mener jeg. Ej, det kunne være fedt, hvis jeg ikke døde det. Nå, men jeg sådan bygge sådan en platform. Så jeg tænker mig at bygge sådan man kan ikke bygge. Jeg tænker mig at bygge sådan en mobfarm. Det bliver ikke lige sådan det bedste. Jeg er ikke lige bedst til at bygge mobfarm. Jeg bygger bare sådan en helt naturlig, ikke? What? Døde du aldrig? Derfor, hvordan kunne Enderman dræbe mig? Det ved jeg ikke. Jeg stod under 2 blok. Prøv at se det der hus der. Det er der, hvor jeg bor. Så skal vi bare prøve med de her stier. Der er noget trap, mand. Jeg dræbte en Enderman. Fik du nogen ender på? Nej. Jeg har en ender på. Mm-hmm. I kisten. Okay, det bliver så ikke mands pæneste stang. Kravl op. Magnus. Jeg er i gang med mit payment. Prøv at se, hvilken blok jeg har. Men hvad bare på? Du kan godt se under. Jeg skal finde ud af det. Jeg tror, at den her episode begynder at blive lidt lang. Så jeg siger... Jeg kigger lige. Tak, Ja, fordi, der er gået 14 minutter. tak fordi I så med alle sammen. Og hvis I godt kunne lide den her episode her, så må jeg meget gerne smide et like. Hvis I kunne lide den, så må jeg meget gerne smide et dislike. Farvel.